Omkring en tredjedel af alle grøntsager bliver hvert år kasseret, fordi de har en forkert størrelse eller form. Det lægger et stort og unødvendigt pres på miljøet. Michael Lars Olsen fra Holbæk har selv arbejdet med at dyrke gulerødder, og han så, hvordan gulerødderne blev pløjet ned i jorden igen, fordi de ikke så helt rigtige ud. Derfor foreslår han, at butikkerne laver kampagner for den skæve frugt og de krøllede grøntsager. Det vil gøre os mere modtagelige over for de skæve størrelser. Michaels idé er rigtig god, fordi vi på den måde kan udnytte meget mere af den frugt og grønt, vi dyrker, og dermed smide mindre mad ud. Ideen er også god, fordi landmanden kan sælge hele sin produktion, uden at det går ud over miljøet. Og forbrugerne finder ud af, at grøntsager og frugt kan have mange former og farver og stadig smage rigtig godt. En skæv gulerod i madpakken får smilet frem.